Nu vil jeg vise, hvordan du laver en magisk ring og hækler i spiral. Og det er en teknik, du bruger til blandt andet en stjerne som den her, hvor du har din magiske ring herinde i midten. Og så hækler du rundt og rundt og rundt om den, så du får den runde form. Den her er hæklet i en nål 2,5 med almindeligt bomuldsgarn 8,4. Og her viser jeg det med noget meget sygt uldgarn. Og en hæklenål 4,5. Og når du starter, så tager du dit garn, så du har den lille del her inde i hånden. Og så vikler du garnet om dine fingre, så du har det sådan her. Og lægger det over sig selv. Og så tager du din hæklenål og stikker under den første herude i enden. Og tager garnet med, du har derunder. Og så hiver du det op og drejer dine fingre, så du kan få fat her og holder fast. Og så tager du den lille snip herinde og holder fast i cirklen ind i hånden og holder fast igen og trækker det her snor lidt stramt om nålen. Og så laver du en luftmaske for at låse nålen eller garnet. Og til den her, der viser jeg med 6 fastmasker, du hækler indeni. Så jeg tager min hæklenål under de 2 garnstykker her, og tager garnet med. Og jeg skal holde fast her. Holder ved hele garnet med min tommeltot. Og tager garnet med tilbage, og laver en fastmaske. Og det fortsætter du med, til du har 6 fastmasker. 2, 3, 4, 5 og 6. Og så holder jeg fast her på nålen og den tråd, der sidder på nålen, og hiver i den lille ende her, så den strammer sig, den her ring. Sådan. Og så tager du garnet om dine fingre, så du er klar til næste række. Og her der skal jeg lave en udtagning i hver af maskerne. Så lige nu har jeg 6 masker, og det skal gerne blive 12 masker. Og en udtagning, det er 2 masker i den samme. Så jeg hækler ned i den første her. Det kan være en hjælp med den første lige at hive det yderste, altså det forreste maskeled lidt løst. Og så hækler du ellers ned i og laver den første fastmaske. Og her vil jeg anbefale, at du sætter en maskemarkør, for så ved du, om du har talt rigtigt, og om du har lavet alle dem, du skal, når du når til enden. Så jeg sætter min markør her. Og det var 1 i den første. Og 2. Og så hæklede jeg, hvor skal jeg have mit garn med her. Og så har jeg altså hæklet 2 runder her i min magiske ring. Strammer den lige til. Og så hækler du ellers, og fjerner jeg lige maskemarkøren her og gør klar til tredje runde, hvor jeg skal lave 1 udtagning og 1 fastmaske. Så jeg starter med den første fastmaske og sætter min maskemarkør igen i den allerførste, og så laver jeg 1 udtagning, det var altså 2 i 1, og 1 fastmaske. Og det fortsætter du med hele vejen rundt. Og det ser altså sådan ud, når du har hæklet 3 rækker, altså din første med
de 6 fastmasker, og så den næste, så du har 12, og så den tredje, så du har 18.